Informationssikkerhed handler om tre simple ting. Fortrolighed, integritet og tilgængelighed. Fortrolighed handler om at begrænse adgangen til informationer, data og systemer til de personer, der har et legitimt behov. Integritet handler om at sikre os, at de informationer, data og systemer, vi har, er konsistente og i en form, hvor vi kan stole på dem. Tilgængelighed handler om at sikre, at informationer, data og systemer er tilgængelige for de rette personer, når der er behov for det. Fokus på informationssikkerhed er en nødvendighed på et moderne universitet. Uden fortrolighed, integritet og tilgængelighed kan universitetet ikke fungere. Og det er derfor vigtigt, at alle er opmærksomme på de regler, som universitetet har fastlagt. En kæde er som bekendt ikke stærkere end det svageste led. Så husk, at informationssikkerheden begynder med dig. Universitetet er generelt et åbent sted, hvor man kan færdes frit. Men der er også steder og tidspunkter, hvor ikke alle har adgang. Så vær opmærksom på, at en låst dør faktisk betyder en låst dør. Så vær sikker på, at dem, du lukker ind, har et legitimt ærende. Hvis ikke du kender personen, så spørg, om du kan hjælpe. Hvis personen skal møde en af dine kolleger, så ring til kollegaen og bed ham eller hende om at hente. Eller følg selv personen det rigtige sted hen. Efterlad i fremmede uden opsyn. Morten? Mm. Vil du med hen og have en kop kaffe? Ja, det vil jeg faktisk. Sørg for at låse både din computer og din dør, når du forlader kontoret. Også selvom du kun er væk i nogle få minutter. Vær også opmærksom på ikke at efterlade værdigenstande på synlige steder. Det tager ikke lang tid for en person at stjæle data eller ejendele. Ja, det er Morten. Hej. Ved du hvad? Jeg sidder med en opgave. Jeg virkelig godt kunne bruge et ekstra sæt øjne på. Har du tid til at kigge ind? Selvfølgelig. Jeg er på vej. Tak. Så er altid for at hente din udskrift med det samme. Og brug gerne et print til boks eller sikker udskrift, hvis du udskriver fortrolige dokumenter. Ellers er der risiko for, at uvedkommende får adgang til hemmelige dokumenter. Vær opmærksom på, hvor dine papirer havner, når du smider dem ud. Og brug en makulator, når der er tale om hemmelige informationer. Hvordan?
Må jeg bede om lidt ro? Fordi så tror jeg, at vi er klar til at gå i gang. Tak for i dag. USB-nøgler er nemmere at bruge, men også meget nemmere at miste eller glemme. Der kan være store mængder data på en enkelt nøgle. Så vær opmærksom på klassifikationen af de data, du kopierer til en USB-nøgle. Og anvend kryptering, hvis der er tale om personfølsomme eller fortrolige data. Lad aldrig værdigenstande eller fortrolige papirer ligge frit fremme i bilen, for eksempel. Og du risikerer at miste værdigenstande, fortrolige oplysninger og at bilen skal på værksted. Det ser rigtig godt ud. Det er ikke officielt endnu, så hold lige tæt. Vi fik 1,2 millioner til forskningsprojektet af vores to investorer. Så vores... Vær opmærksom på ikke at diskutere personlige sager på offentlige steder. Man ved jo aldrig, hvem der lytter. Vær opmærksom på, hvad andre kan se, når du arbejder på offentlige steder. Og hvis du arbejder med persondata eller andre fortrolige oplysninger, så bør du bruge et skærmfilter. Husk altid at sikre dig, at du får alle dine egne dele med dig. Og sørg for at anvende adgangskode på din mobiltelefon og andre bærbare enheder. Anvend også gerne kryptering. En moderne telefon eller tablet indeholder masser af fortrolige oplysninger af både arbejdsmæssig og privat karakter.
Falske mails, såkaldte phishing mails, er et problem, som næsten alle bliver ramt af. Lad derfor være med at åbne vedhæftninger eller klikke på links i en mail, før du er sikker på, at mailen er en legitim mail. Lad også være med at åbne vedhæftninger selv for folk, du kender, hvis ikke du forventer at modtage noget fra dem. Det kan være, at deres konto er blevet misbrugt af andre. Typiske kendetegn ved phishing mails er, at links peger ikke på det, der står i mailen. Sproget kan være fejlfyldt og afsender, og svaradressen er ofte en anden end den, der umiddelbart fremgår af mailen. Hvis du er i tvivl, om en mail er legitim eller ej, så kontakt afsenderen eller din lokale helpdesk. Dropbox, OneDrive, Box og lignende tjenester er rigtig smarte. Men mange af dem er beregnet til privat brug og ikke til virksomheder. Vær opmærksom på, at universitetets data hører til på universitetets udstyr. Ved at opbevare dine data på universitetets netværksdrev, sikrer du også, at du har en backup af dine data. Vær også opmærksom på dataklassifikation. Personhenførbare data må typisk ikke opbevares på disse tjenester. Det strider faktisk mod dansk lovgivning. Hallo? Er det helpdesk? Ja, det er Morten, lokale 433. Jeg er på vej hjem nu, og min computer er gået ned. Vi kommer forbi og fikser den til morgen. Fedt. Tak skal jeg have dig. Hej hej. Harddiske, USB-nøgler og lignende fejler oftere end man tror. Sørg derfor altid for at have en backup af dine og universitets værdifulde data. Hvis du har meget store datamængder eller nogle specielle behov, så snak med IT-afdelingen omkring mulige løsninger. Hej, det er Morten. Ja, hej du. Det er fra Helpdesk. Jeg kan se, du har lidt problemer med din computer, så jeg har brug for dit password for at kunne hjælpe dig. Ja, selvfølgelig. Det er sort kaffe med stort S og 1, 2, 3. Det er super. Tak skal du have. Så skal jeg sørge for, at du får din computer op og køre hurtigst muligt. Ja, mange tak skal du have. Du. Det er fint, du. Hej. Hej. Dit password er din personlige nøgle til både din PC og mange andre systemer på universitetet. Giv derfor aldrig dit password til hverken kolleger, familiemedlemmer eller andre. Sørg også for, at dit password ikke er for nemt for andre at gætte. Og lad være med at genbruge dit password til andre tjenester. Sort kaffe.